Skal du sove nu? Nej, men jeg... Jamen, ja. Det er flotteste skud, jeg nogensinde har set. Det må man ikke, det er fem stjernet. Sig en sjov lyd. Ja. Hvorfor stillede du mine sko? Jeg kan sgu da selv tage mine sko. Tag selv sko på, vi skal være der om 3 minutter. Når man siger til Simon, man skal være nede i lobbyen om fucking 4 minutter, så siger han, ej, må jeg ikke lige oplade min mobil inden, og så sætter han sin mobil til at oplade. Yeah. Fuck, den kan ikke engang oplade i 4 minutter. Vi skal være der om 4 minutter. Vi skal være der om 2 minutter. Hvorfor står jeg egentlig overhovedet og optager? Bra! Nej, der kommer. Ja. Efter mig. 1, 2, 3, 4. Det er sådan en one-take musikvideo. Hello. Oh, thank you. You did not just blow air out of your ears. Oh. Jeg tror faktisk slet ikke, at vi har fortalt folk, hvorfor vi er i London lige nu. Nej. Vil I gerne vide det? Så like video, det kan vi godt lide, ikke? Vi kan godt bare sige det. Ja. Vi må gerne like. Ja, ja. Bare sige det. Vi er blevet inviteret af Warner Music her til London. Eller vi skal faktisk være i Brixton for at se 21 Pilots i dag. Yeah. Og det bliver sygt. Mit hoved, det var kortet en lille smule af i det forrige klip, men det I så... Det er det fandme nu. Ja, er det. Og det håber jeg. Ej, sådan en helt billedligt talt, så... Shining in the trees and that's where I am. Hit it, baby. Du hedder Daniel, du vil gøre hvad du vil. Hey, Daniel Amdi. Daniel Amdi, hey. Daniel Amdi. Daniel Amdi, hey. Daniel Amdi. Daniel Amdi, hey. Hvad laver du? Ej. Hvad laver? Black cabs hide me from the rain like an umbrella. The only way to see the sights is summer, fella. You gotta love that. Hvad laver du? Var han jeg kigger efter guldtuben-outfit til Daniel. Jeg kigger her, ja. Jeg vil gerne have noget mere farve i dag. Ja, noget mere farve i det der. Men den er blød. Ret fed skjort. Og den her jakke, den skal du også have. Så kan man kigge igennem. Den er fed vildt, jeg synes. Der kom en dude, der sagde, at jeg havde fed trøje på. Det er den her trøje her. Det kan jeg meget godt lide. Shit, it's looking sick, man. Ja, det var det, han sagde. Ja, så gik han bare videre. Vi havde fået det på optagelse, men det fik vi ikke. Jeg tror, der skal køre med en blazer, som også er sådan lidt. Det tror jeg også. Men den er fed. Der er fisk på, mand. Der er sådan en kimono over, når den sidder sådan lidt løs. Du skal have den på til Japan. Skal vi til Japan nu? Ja. Vi skal til 21 Pilots i Japan. Fuck yeah. Fuck, hvorfor kan folk ikke finde ud af at bruge en bæste? Var der også i det? Ja. Men det er ikke så slemt der, det var sådan der ude på kanterne eller sådan noget. Jamen, det gik det ikke så. Ui. Jeg tager det der. Oh, shit, man.